alle sammen, som I nok ved, som I kender mig selv godt fra min anden kanal, der hedder Lazarus. I kender mig godt fra. Hej alle sammen, og velkommen til A-stoffamilien Thomsen nummer 20. Det var sidste år, jeg lavede episode 19, og i år 2025 har jeg vist ikke lavet den endnu, og jeg er hjemme med mor og far, og jeg tror ikke, jeg har fået lavet nogle videoer herhjemmefra. Men jeg følger med på video 20, som er helt ny. Hej. Her er trappen ned til gangen her. Her er der to hjemmelavet danske fragmentbiler. Og der er tæppe der. Sådan en. Og så er der et badeværelse herinde. Og et mega fint gammelt billede af mor også. Og lyset derop. En flot lampe, kan jeg se der. Ja. Og herinde, der er der badeværelset herinde. Og et par planter og mors her. Og et stort vindue. Og en bruser her, som ikke bliver brugt så meget. Og der er kontakten derinde. Og heroppe står vi se. Herinde. På det rum, hvor der er et skilt her, hvor der står sygestue stadigvæk. Der er en brandhane heroppe og loftet. Og så tæppe og sådan noget. Det er min fars kontor, som er herinde. Og det billede har jeg selv derhjemme med Jesus og børnene. Og lampen deroppe. Og ja. Og her, der er der også lidt ting og sager fra som mit. Og et skab her med ting i, og et tøjskab. Og stolen og en gammel lampe, som hænger her. Er der nogle bøger og nogle gamle telefonbøger og sådan en. Og her er skrivebordet. Der ligger lidt af hvert her. Og en der bare aldrig har fået åbnet, tror jeg ikke. Endnu. Skult hende, og ja. Så faktisk sådan her ud, det her rum. Nu går vi lige ud igen af det her rum, og så viser vi lige rundt her. Her er kontakten, som man kan trykke på. Og der var der lige noget, der vi ikke fik set. Fars tasker. Og døren ser ikke så pænt ud. Der er det der bil der. Herovre er den gamle telefon, og vi skal lige have den dør. Og den ser sådan ud. Det er den gamle telefon, og den virker stadig. Fastnet-telefon. Og herinde kan vi se ind til Jørgens værelse. Og så er der bare en pose her, og billedet, som jeg arvede af bedstefar, og den der, som jeg selv har lavet, og den er Eivind eller Uwe, og så er der så fat hjem fra bedstefar, og nogle planter, og et bord her, og sådan en der til telefontelegraf. Nogle af mine papkasser, jeg har lavet, og den her bil, og en gammel brændeovn her. Og så mig og min storesøster stor interesse af Lego her, og mors familiejournaler ser hørebladet, og så er der en reol her, og mit gamle, det der hjemme fra min værelse, hjemme på Indtoften, og det her, og deroppe, og her bagved, der er bedre mor, da hun var yngre, bagved døren, bagved den her dør, som der er den dør, og det der, og nogle kasser. Og sådan ser det ud inde i brændeovnen. Og det gider vi ikke at kigge på. Er der nogle nøgler hernede, og en kontakt, og grøn væg. Herinde, det er så bare sådan et råderum, hvor der er alt mulige ting og sager. Og det der fine billede, man kan ikke lige se det. Det er fint billede hjemme fra bedstemor. Og den der, og det der. Ja. Og her alt muligt. Et skab med sengetøj i, og så sådan.
Og lampen igen. Og det var det rum. Det var det rum. Og grønt vægge. Og nu uden lys. Så går vi ind til højre her. Og hvad har vi herinde? Her har vi også et værelse. Her er der et soveværelse, som ser rigtig pænt ud. Man kan godt se det hele rundt sådan her, ikke? Jo, det kan man sagtens. Så kan vi sådan. Så er det der. Og tøjskabet og rundt her. Og den her billede er bedstefars gård, som faren har fået. Og ja, det hele var en rundt her, og faktisk tøj, og et billede her med en kåre på. Lampen der kan slukke. Så går vi herind. Og det er mit værelse. Det er simpelthen mit værelse, det her. Som er smukke tapet, og det her billede. Min madrasdæk. Ja, og så lidt ting, som jeg har. Går vi lige lidt herop. Den tegning, jeg selv har lavet, og bliver det kær herop. Og min aserbil og mit spejl, og nogle ting, Jorden har lavet, og mig har lavet. Og så er der min kirke og nogle bamser, mine og jo fars. Mere Lego, og så det der billede. Og så har jeg nogle herovre, det bedstefar, bedstemors gamle billeder og min lampe. Og her er noget en pose med noget fiskegræ, radiatoren og noget, jeg har lavet selv. Og det herinde, det er mit tøjskab med hylder og ikke så spændende. Og lidt tøj, jeg ikke kan passe mere. Og ned i skuffen her, der er der lidt tøj og lidt ting og sager. Er der heroppe. Sengetøj og lidt af hver. Det er mit skab. Vi ser lige rundt her. Sådan. Og lampen der, og stjerner på væggen. Og her er der kassettebånd, som jeg vil med, og min sparkelinje jeg har derude, og mit smykke, nogle bøger, jeg har der Hans, og min Grænsted bog om mig, og mit smykkeskrin, og den der, jeg har, og det ting, jeg har en tøjståblad. Her er der en bog og noget pose, og en bil, og kongelig papir, kongelige riger og sådan noget. Hernede. Her er en skuffe med bamser i, hernede. Her er døren herinde, hvor der står Danmark på, der er Johans. Og det er så døren her, og en radio. Og så er der her en kommode med ting og sager på af Johans. Og Mickey Mouse og Minnie Mouse deroppe. Og nogle minsætter, og sådan en til jul. Og nogle trolde, som hun har. Og jeg har lidt CD'er, hvor man kan synge på, og lidt DVD'er og CD'er der. Og så mine huse, som må have købt på plejehjemmet fra udlandet. Og nogle smykker i Orange, som er hernede i. Her er nogle af hans fine smykker. Her er vi lidt på plads igen. Og så har hun her nogle ting, hun har. Og hernede, der har hun nogle ting, jeg har lavet. Og heroppe, der har hun også nogle ting. Og en fin Nemo der. Og herovre, der har hun et billede med en kat, og nogle af mine ting, og PlayStation-spil, og noget rød og mors, og hendes bare godt skraldespand, og flere PlayStation-spil. Og lidt af mit råd herovre. Og her på hylden også, og her er skab. Men der er jo mange ting. Hun har troet, hun har fuglen hernede. Jo, der er også den der. Og nogle lidt bøger der, og nogle skuffer, man ikke tør at åbne. Og jeg har nogle bøger der. Og så har hun et tæppe, og en Mickey Mouse skraldespand, og fjernsynet her. Og så har hun hendes gamle dukkevogn, barnevogn og klapvogn her. Og nogle kasser hjemme fra bedstemor, stolen her, og den anden stol, som jeg vidste før. Det er bare mit nattøj, der ligger her, for jeg skal sove herinde. Og så har hun den, hun fik som barn, Duplo-Bondegården, som også står i Legoland. Og så har hun lidt på hylden her, og lidt af midt på hylden. Og herover lidt af midt af jordens, og billedet her af jorden, og et spejl her.
Og nogle ting af mine, og Camilla Rav, Camilla Frank, Camillas ting fra over Camilla Thomsens, og så gamle gardin hjemmefra, der var både Starf og morfars gardin, og så nogle ting af mine, og en skuff herovre. Skal sådan en. Du går ned dernede, og mit billede med hende. Der er jeg så færdig Candice, og her, som jeg har mit og Jordens ting. Og nogle af Jordens ting, og så er jeg spiller og alt muligt. Altså det her, hele vejen op her, faktisk helt herop, hvis man kan nu se hele vejen ned der. Og nogle ting af Jordens, plus noget Jordens højre. Og det. Og så heroppe for oven, helt heroppe bedst for Skamrado, og en så lampe hun har. Og den anden lampe herovre ved fjernsynet. Og her, der er den her ned. En fjernbetjening. Og det her. Jamen, det tager til røb på marken. Og fjernsynet her. Fjernsynet vækker sådan her.